Et point mangler de i Real Madrid, så er de spanske mestre, og det skal altså finde, dem skal de sikre sig nede i Malaga. Det er vi ret sikre på, at de gør. Ja, det gør de. Men Malaga får lov at lege med, i, så langt at de får lov at score. De har scoret mindst to mål i deres seneste 5 kampe i træk, mindst to mål i deres seneste 4 hjemmekampe, blandt andet mod Sevilla og Barca. Begge hold scorer. Malaga med cheftræner Michel, Real Madrid KFA, ser meget nødigt Barcelona løbe med mesterskabet. Jeg tror på Real Madrid minus halvanden Asian Handicap. Ingen tvivl om, at Madrid bliver mestre i Malaga.